Der er vand på den her. Ja. Og på den her. Hvad laver du med tandpastaen? Det er bare fordi, vi skal børste tænder. Nu. Ja, hej. Vil jeg børste tænder selv? Hvor er det? Ja. Men farmor skal også børste dem, ikke? Inden vi går. Jeg skal lime det her fast. Okay. Jeg skal bare nå at klippe det her ud. Mor? Mhm.